Mit navn det er Emma, og jeg er HR-praktikant her i Deko Group. Jeg hedder Thomas, og jeg er praktikant i supply chain her i Deko Group. De fedeste ting ved at være i praktik hos Deko Group, det er, at jeg får lov til at lave rigtig mange ting, og jeg har rigtig meget ansvar. Jeg føler bestemt, at jeg udvikler mig især i Excel, hvor jeg nærmest har lært mere på den måned, jeg har været her end hele mit uddannelsesforløb. En af de fedeste oplevelser, jeg havde under mit praktikforløb, det var, da jeg var i England sammen med vores Academy, hvor vi var over og besøge en gardinvirksomhed derovre og se, hvordan de ligesom udvikler deres medarbejdere. Selvom at jeg bor i Aarhus, har det ikke været nogen udfordring for mig at komme på arbejde, da Deko Group er placeret så tæt på motorvejen, og der er gratis parkering lige ude foran døren. Jeg bor i Aalborg, så jeg skal med tog til Randers, og så tager jeg en bus inden for stationen herude, og den holder nærmest ved døren. Det er ikke kedeligt at være i praktik hos Deko Group, da der sker noget nyt hele tiden. Og derudover så har du en mega stor indflydelse, og de vil altid høre dine meninger og holdninger til tingene. Man skal søge en praktikplads her i Deko Group, fordi det er en rigtig fed virksomhed, og man udvikler sig, der sker hele tiden noget nyt, og man får prøvet lidt forskelligt. Jeg har været mega glad for at være i praktik hos Deko Group, og det har styrket mig ekstremt meget, og jeg er blevet meget mere selvsikker på mig selv.